روزای سیاه شب کن که شب جز تیرگی چیزی نمیاره. Længe liv lighed! Længe liv frihed! Længe liv lighed! Og det er slagord, som fra Jina Mahsa Amini stod for 4 år siden, er blevet et stærkt slagord i Iran. Kvindeliv frihed! Kvindeliv frihed! Kvindeliv frihed! Kvindeliv frihed! Nu skal I lære det iranske ord. Det er et meget, meget, meget nemt ord. Det betyder frihed. Azadi. Azadi! Azadi. Azadi! Regeringen respekterer og bekæmper og kæmper for en verden, hvor vi alle sammen kan leve i frihed og ligeværd. En opgave med at vise, at vi står i solidaritet med hinanden på tværs af grupperinger og folkeslag. For menneskerettigheder og frihed tilhører alle. Og vi hører på kryds og tværs råbet på tværs af Iran, og vi hører dem råbe for frihed. Og vi vil forstærke dette råb for frihed. Hendes navn blev råbet, der satte verden i bevægelse. Det blev gnisten, der antændte modet hos millioner, og det blev kernen i de ord, der nu er blevet et globalt frihed og lighedskrav. Kvinde, liv, frihed.